point, you get a Lee Harvey Oswald, you get these patsies, as they call them in America, who are blamed for events that they weren't involved in. You then get the people in general, by the way that you report your problem, to react by demanding you do something. This can't go on, do something. What are they going to do about it? And at that point, those who covertly created the problem and got that reaction, something must be done, then openly offer the solutions to the problems they have themselves created. Problem, reaction, solution. The Masonic Project, which is the what they say on the bottom, Novus Ordo Seclorum, and then Annuetta Chapters, he is pleased with our project. In other words, the God they believe in is pleased with our project. What is the project? This is the question. What is the project that this God is pleased with? The project is literally the secularization of the world, to completely strip the world from religious beliefs. This is the project, and that is why it is called Novus Ordo Seclorum, a new secular or worldly order. This is all about destroying all existing religions. That some people speak about is an order that would have religion on the side. People who believe in God, you consider to be an ignorant person, a backward person. Mr. President, we have to make sure that humans get to believe that Satan and his angels did not really exist. You know, Roger, that's interesting because a recent research study report that I read indicated that in a national survey, I believe it's over 75% of people do not really believe in a real tangible devil. But there is one. From the shadows, they have engineered every major war, revolution, and recession. They control everything you read, everything you hear, and everything you see. They have managed to indoctrinate an entire populace to their way of thinking, and have infiltrated key positions in places of authority. And it is from the shadows that they have created a new political order, a new economic order, and more sinister, a new religious order. So they have a plan to give us a new age, world, global occultic religions. Pour qui tu le portes, ton sac de briques? Dis-moi, Kevin. Dieu? C'est ça? Dieu? Tu sais quoi? Je vais te dévoiler une petite info exclusive au sujet de Dieu. Dieu aime regarder. C'est un farceur. Réfléchis. Il accorde à l'homme les instincts. Il vous fait ce cadeau extraordinaire et ensuite, qu'est-ce qu'il s'empresse de faire? Et ça, je peux te le jurer. Pour son propre divertissement, sa propre distraction cosmique, personnelle. Il établit des règles en opposition. C'est d'un mauvais goût épouvantable. Regarde, mais surtout ne touche pas. Touche, et surtout ne goûte pas. Goûte, n'avale surtout pas. Et pendant que vous êtes tous là à sautiller d'un pied sur l'autre, lui, qu'est-ce qu'il fait? Il se fend la pêche à s'en cogner son vieux cul de cinglé au plafond. C'est un refoulé. C'est un sadique. C'est un proprio qui habite même pas l'immeuble. Vénérer un truc pareil, jamais. J'ai passé mon existence ici, moi je suis resté collé à l'homme depuis qu'on l'a mis là. J'ai nourri chacune des sensations que l'homme a eu la bonne inspiration d'avoir. J'ai cherché à lui donner ce qu'il voulait. Je ne l'ai jamais jugé. Pourquoi? Parce que je n'ai jamais rejeté l'homme, en dépit de toutes ses imperfections. Parce que moi, j'aime l'homme.
Je suis un humaniste. Peut-être même le dernier humaniste. Crowley heard an unearthly voice from over his left shoulder. For 1 hour, at precisely the same time over the next 3 days, Crowley said that the voice dictated to him the book of the law. has for good reason also been called the other Loch Ness Monster. Crowley, who in his book Magic had admitted to sacrificing hundreds of children to Satan, was run out of Italy and called by the press of his day the wickedest man on earth. Crowley claimed that a demonic spirit he later identified as Satan himself dictated a book to him in 1904 called the Book of the Law. Under the heading The Law of Thelema, the Book of the Law declares, "This book lays down a simple code of conduct. Do what thou wilt shall be the whole of the law. Love is the law, love unto will. There is no law beyond do what thou wilt." La crise s'intensifie. Menace de guerre avec la Chine. L'Empire contre-attaquera. J'aime beaucoup ce dernier titre. Il n'aime même pas de moi. Je ne crois jamais ce que je lis dans la presse, de toute façon. Ah, c'est là qu'est votre problème, Monsieur Bond. Nous sommes des hommes d'action, mais votre époque, tout comme celle de Mademoiselle Lynn, est mourante. Les mots, voilà les armes nouvelles. Les satellites sont la nouvelle artillerie. Et vous êtes au stade suprême, le nouveau commandant. En effet. César avait ses légions, Napoléon sa grande armée. J'ai mes divisions. Télévision, info, magazine. D'ici minuit, j'aurai touché et influencé plus d'hommes et de femmes que quiconque dans l'histoire de cette planète, sauf Dieu lui-même. Il faut bien dire qu'on n'a pas fait mieux que le sermon sur la montagne. Vous êtes mûr pour l'asile d'aliénés. Jordskælv i 30 år. Dødstallet er foreløbig nået op på 150, mens 1500 er med kvæstet. Internationale forskere har fundet spor af sprængstoffer i ruinerne af World Trade Center. I en ny videnskabelig artikel får det forskerne til at konkludere, at det formentlig ikke var sammenstødende med de to kaprede fly, der i 2001 fik World Trade-tårnene til at kollapse. Så vender vi blikket imod 9/11, det store angreb i New York.
Det var nemlig formentlig ikke sammenstødet med de 2 kaprede fly, der i 2001 fik de 2 tvillingetårne til at kollapse. Det konkluderer i hvert fald en netop offentliggjort videnskabelig artikel. Internationale forskere har gjort fund af sprængstoffet nanotermit i ruinerne af de sammenstyrtede tårne, og sprængstoffet kan ikke stamme fra de 2 fly. Tværtimod tyder undersøgelserne på, at det formentlig i forvejen var anbragt i bygningerne, og der er altså tale om flere tons sprængstof. Niels Harrit, du har sammen med 8 andre forskere lavet den her artikel, hvor I konkluderer, at det formentlig var stoffet nanotermit, som forårsagede sammenstyrtningerne af de her bygninger. Hvad er nanotermit for en størrelse? At vi har fundet nanotermit i støvet fra sammenstyrtning af World Trade Center. Vi siger ikke, at der kun bliver brugt nanotermit. Men nanotermit, hvis jeg skal forklare, hvad det er, så den sidste del af ordet termit, det er en gammel opfindelse faktisk fra 1893, som er en blanding af aluminium og pulveriseret rust, som hvis det reagerer med hinanden, udvikler en enorm varme. Der dannes i reaktionen jern, som er 2500 grader varmt, og det kan man bruge til at svejse med, det har man gjort, det er meget nyttigt, men det kan også bruges til at smelte andet jern. Men i nanoteknologien, der bliver alting meget mindre. Så de her 2 pulver, som man lavede i 1893, er nu om dagen nogle bitte små partikler, som er blandet umådeligt godt med hinanden. Og det betyder, at når de reagerer, så udvikles denne her enorme varme meget hurtigere. Og samtidig kan man tilsætte andre stoffer, således at nanotermitter både kan virke som noget, der giver en masse varme, men det kan også virke som et meget effektivt sprængstof. Faktisk er der mere energi i nanotermitter, end der er i almindelige sprængstof og dynamit. Og man kan også bruge det som raketsprængstof, så det kan bruges til det hele. Jeg var inde og google på nanotermit, og der er faktisk ikke skrevet så forfærdeligt meget om det. Er det et bredt anerkendt videnskabeligt stof, som man opererer med, eller er det så nyt, at det er næsten ukendt for mange andre fagfolk? Altså det er en samlet betegnelse for en masse materialer, energetiske materialer, der har energi. Og hvis der ikke er så mange, der kender det, så skyldes det måske, at civile forskere, som jeg, ikke beskæftiger sig normalt med sprængstoffer til hverdag. Og med hensyn til mine kolleger inden for det militære forskningsapparat, så må du hellere spørge dem, fordi jeg ved jo ikke, hvor meget de er på forkant med nanoteknologi. Men altså, I har fundet det her stof i World Trade Center, og hvorfor mener I, at det har fået bygningerne til at kollapse? Ja, det er sprængstof, og hvorfor skulle det ellers være der? Men det er varmeudviklingen, I mener, der simpelthen har smeltet stålkonstruktionerne, som jo ellers skulle kunne holde bygningerne oppe, at det er i virkeligheden det, der har fået bygningerne til at kollapse som korthus? Ja, hvis jeg skal svare på det helt præcist, så ved vi det ikke endnu. Fordi det materiale, vi har fundet, har mulighed for både at fungere som sprængstof, som altså direkte slår tingene over, og det har mulighed for at smelte stålet. Sandsynligvis er der brugt begge slags. Altså det er min egen opfattelse af det, at der er en lang periode inden tårnene styrter sammen, hvor det for eksempel vælter med smeltet metal ud af det sydlige tårn flere minutter inden. Og det er et tegn på, at der er en proces inden selve sammenstyrtning, hvor man har svækket hele strukturen. Og så kommer der mere konventionelle, regulære sprængstoffer ind til de der. Selve sammenstyrtningssekvensen skal være enormt godt synkroniseret. Altså det er jo en hel række sprængninger, som man kan se hele vejen ned, når tårnene styrter sammen. Hvor store mængder taler man om? Hvor meget skal der til? Det er meget, fordi der var 3 skyskraber. Skal vi lige få det ind? Der var 3 skyskraber, men der var 2 flyvemaskiner. Og vi har jo selvfølgelig en nogenlunde fornemmelse af, hvor meget støv, der er blevet dannet. Og det kan man se på alle mulige billeder. Der er enorme støvmængder, som der kom. Alt blev pulveriseret, undtagen af selve jernskelettet. Og vi ved nogenlunde, hvor meget rester vi har fundet af ureageret termit. Det er the loaded gun, det her. Det er ikke det, der er blevet brugt. Det er det, der af en eller anden grund ikke har reageret. Og så vi snakker om tons, vi snakker om over 10 tons, måske 100 tons. 10 tons, 100 tons i 3 bygninger? Ja. Og vi taler altså ikke om materiale, som normalt indgår i bygninger af skyskraber? Nej. Det er super avanceret materiale, det her.